I den her matematikaflevering skulle vi ikke kun lave opgave 4005, men vi skulle også efterbehandle vores terningeforsøg. I vores forsøg, eller i min gruppes forsøg, havde vi terningerne med 10 sider. Øhm, vi havde følgende hændelserne: 0, 9, 8, 7, 6, 5 og 4, 3, 2 og 1. Vi havde i det hele taget 240 kast. Måden vi har udregnet, eller jeg har udregnet vores forventninger på, er at sige sandsynligheden for hændelsen ganget med summen af kast, hvilket gav 24, ja, og så videre. Det er for at kunne lave vores goodness og fit test, har jeg taget på det her ark, har jeg taget her fra min tidligere tabel, har jeg taget summen af alle hændelserne, eller første hændelserne og så videre, og det er, som I kan se, dem her. Og så har jeg regnet Q ud ved at sige observeret minus forventet i anden divideret med forventet. Det har jeg gjort ved, og så har jeg ved alle muligheder, ved alle hændelser, og det gav så en Q på 4,80556. Den har jeg så puttet ind i vores key i anden formel, som jeg også brugte tidligere, med den her, men den her gang med de, frihedsgraden 6, og det gav 0,56893. Det kan omregnes til cirka 5,7%. Det vil sige, at der har jeg vist skrevet noget forkert. Har jeg skrevet det rigtigt? Vores key fortæller os, at sandsynligheden for, at disse hændelserne, altså at vi får slår 0, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1, er, og præcis på den her måde, er 5,7%. Hvis nulhypotesen er, at terningerne er symmetriske. Det her kan også udregnes på en anden måde ved at bruge, eller ved at få Inspire til at gøre det af sig selv. Og det kan gøres således. Igen har man skrevet observeret og forventet op i en tabel. Den her gang skal man bare ikke regne det hele af sig selv, men så går man ind under værktøjkassen ting, og så under statistik, og så sandsynlighedstest, og så laver man en goodness of fit, og så ser man under observeret, så putter man lige det, man har kaldt observeret ind, og under forventet sin forventede. Frihedsgraderne er som tidligere nævnt 6, da vi har 7 målinger. Og vi vil gerne have den i C'erne, ja, da det fylder mindst. Ved at klikke herned på, så får vi p-værdien, eller så får vi en graf, hvor p-værdien er markeret. Så ja, det vil jeg også rigtig gerne have med. Og så fordi at Inspire fylder lidt meget her, så trækker vi lige det hele lidt sammen. Det kan være ret godt, fordi den fylder bare lidt meget, fordi nogle tal er lidt lange i det. Ja, så her har vi igen vores p-værdi, som vi også fandt tidligere, som kan fortælle os noget om, hvad sandsynligheden er for, at disse hændelser sker, hvis nul-hypotesen er, at terningerne er symmetriske. Og vi har vores key i ende. Værdi. Vent. Nej. Jeg har lavet en fejl. Herovre. Det her det er ikke vores key i ende. Det her det er vores p-værdi. Og den siger noget om sandsynligheden.
Åh, gud. Ja. Øhm, så ja, det var det. En fejl, som jeg lige har korrigeret nu, har jeg også lavet i den anden faktisk. Der har jeg også kaldt min p-værdi for Kian. Det må jeg meget undskylde. Det kommer ikke til at ske igen.